til forundring og fornøjelse og et lille streg for magi, præsenterer jeg her violinisten, Violise og eventyrfortælleren Madame Grøn. Velkommen. Før tidernes morgen, længe før jorden blev rund og begyndte at dreje rundt om solen, dengang, der var verden et eneste kæmpe stort asketræ. I en verden uden forskel på nat og på dag. Og aller øverst oppe i træets krone, der boede guderne med udsigt til den yderste afgrund. Og derfra kunne de se alt, og de kunne høre alt, og de vidste alt. Ja, smukt, ikke? Men helt ærligt, hvor tjekket er det lige at have fuldstændig styr på verdenssituationen, når der nu ikke er nogen, der ved, at man har det. Aller dybest nede havde asketræet sine 3 rødder. Og for enden af den ene rod lå der en brønd. Urts brønd. Og om denne brønd handler vores historie. Ved Urts brønd boede gamle Urt sammen med sine 2 søstre. Guderne havde givet dem den opgave at spinde menneskets livstråd. Ja, mest fordi de selv havde for tykke fingre. Og de spandt, og de viklede og klippede menneskets livstråd. Og til dette havde de det bedste arbejdslys, man kunne tænke sig. Der må være nogen herinde, der har erfaring med kvinder, der ikke har fået deres skønhedssøvn. Ja, det tænkte jeg nok. Altså personligt har jeg det selv sådan, at hvis jeg ikke har sovet i sådan en 20-30 timer, så begynder der at komme sådan nogle meget underlige lyde ud af halsen på mig. Og det starter som regel sådan her, sådan. Og så var det, at den yngste søster, hende med de mindste vorter og den største kæft, hun havde en lille saks, og med den der skulle hun klippe menneskets livstråd, når hun fandt det passende. Men når de der 2 kludermægler, de sad og fjumsede rundt i det, så havde hun jo ikke en skid at lave, vel? Og så når hun... Og så når hun havde klippet sine negle, og renset sine negle, og lakeret sine negle, ja, så begyndte hun altså at fortælle sladderhistorier op på de øverste luftlag. Og så skete det, at livstråden nogle gange blev meget lang, og andre gange alt for kort. Og hvad der er værst, det er faktisk ret svært at sige, men jeg ved så meget, at der blev en allerhelvedes masse ballade ud af det op på de øverste etager. Nogen måtte holde sig vågen. Nogen der har overblik. Nogen, der er omstillingsparate. Nogen, der ikke er bange for at tage en udfordring op. Nogen, der har gået på mod selv i pressede situationer. Nogen, der kan stå tidligt op og gå sent i seng. Nogen, der føler sig kaldet til sit arbejde. Kort sagt, hvem? Jeg skal lige, det er uden aften- og nattillæg. Ingen pension, ingen feriegodtgørelse og søgn af helligdagstillæg og alt det der pjat. Musik! Og med et par af sine guldkorn lokkede gamle Urt hanen hen til sig og spurgte ham venligt, men meget bestemt, om han ville flyve op i toppen af asketræet, sætte sig på den øverste gren og tælle til 8 gange 60 gange 60. Og når han havde talt til 8 gange 60 gange 60, ja, så skulle han bare gøre det, som haner nu engang er bedst til. Og ved I hvad? Det ville Gyldenkamp meget
rigtig meget gerne.